Det, der fik mig ind i hashmisbruget, var, at jeg prøvede det. Og den følelse, jeg fik i kroppen af at kunne give slip på mine omgivelser og have det godt og have det sjovt og kunne connecte med andre folk, den følelse blev jeg ved med at prøve at fremtvinge, hvilket resulterede i, at jeg skulle ryge mere og mere hash for at prøve at fremtvinge den virkning, som jeg til sidst aldrig fik. Men jeg kunne simpelthen ikke komme op om morgenen, og jeg blev meget initiativløs, og jeg blev meget ligeglad med mit liv, og det hele det begyndte mere og mere at dreje sig om at ryge hash og få fri fra skole, og hvornår kunne jeg blive skæv igen. For jeg var overbevist om, at når jeg var skæv, så kunne jeg godt fungere. Det var der, jeg kunne fungere. Min familie begyndte at interessere mig mindre og mindre. Når min familie skulle på tur, så tog jeg aldrig med, fordi jeg kunne ikke ryge mig skæv. Og de mennesker, jeg omgik mig med, var også mennesker, der røg hash mere og mere. Jeg omgik faktisk ikke særlig mange mennesker, der ikke røg hash. Til sidst tror jeg faktisk næsten ikke nogen. Det var ikke sjovt at være mig. I mange år der prøvede jeg selv at holde op med at ryge hash. Jeg har haft perioder på et par måneder og nogle gange uger, og kun en dag nogle gange, hvor jeg har prøvet at holde op med at ryge hash. Og så, nu har jeg lige holdt op med at ryge hash i så lang tid, og så kan jeg godt ryge igen, fordi så kan jeg godt styre det. Og konsekvensen var så bare, at når jeg så begyndte at ryge hash igen, så blev det for det meste altid meget vildere, end da jeg stoppede. Det har været hårdt det første lange stykke tid. Det har ikke altid været sjovt. Men jeg føler virkelig, at jeg har kæmpet mig tilbage til livet fra helvedes porte af. Jeg glæder mig til, hvad der skal ske den her dag. Jeg er blevet generelt set et glad menneske, og jeg begyndte at koncentrere mig om min familie og mine nære omkring mig, og kan sætte mig ind i dem. Og det handler ikke bare så meget om mig mere. Mine omgivelser og min familie har reageret ret positivt på det. I starten var nogen skeptiske, fordi nej, er det nu et af Søren Thomas' sidespring igen, og hvad skal han nu i gang med, og hvad skal han nu prøve? Fordi jeg har prøvet så mange gange og involveret Gud og hver gang jeg har prøvet at holde op. Så jeg kan godt forstå, hvis der er nogen, der har været lidt skeptisk over for det, men stort set har jeg kun fået opbakning. Du er ikke alene med det mere.